sidder og knækker med det samme jo. Ulelys i øjnene, så skal Savannah bare sige, Mod B mange. Jamen, jeg løber med dig her, Viggo. Ja, jeg er død. Ja, vi løber bagfra. Vi løber ikke på den, De har ikke plantet, vi kan godt vinde. De står og streamsniper jo. Du skal... Spiller B. Jamen, altså, jeg kan ikke spille med. Smukker de, Viggo. For helvede. Smuk noget smidt her. Kan du bare smukke? Ja. God smoke. Der tabte vi sgu. Jeg er ude. Jeg har faktisk også tiltet noget. Jeg Hvorfor synes er det også, faktisk... du tager Inferno, når der ikke er nogen, der kan finde ud af at spille B, og jeg skal stå derovre? Ja, jeg går bare B. Nå, nu er det også mappets skyld, eller hvad? Ja, det er kraftigt. Okay, mand. Fuldvoksen mand, der så blamer mappet, mand. Fucking mundkusses. Køber vi? Ja, kampen er slut. Kampen er slut. Kampen er slut. I har ødelagt... Ja, den er slut. Jeg ved, I har tiltet Tonse for sindssygt, fordi han føler, at han ikke har gjort noget, og han er en fucking babyjern. Og så har vi en anden 15-årig, der stadig får kernemælk fra mors patter. Og så har vi 2, der leger voksne, og så var det det. Slet ikke det var omskidt. Op apps. Løb nu for helvede, din fucking noob. Jeg holder apps. Ja, god smoke. Kort. Nu er vi tabt. Svært. Microphone muted. Microphone activated. En holder apps. Jeg er med dig. Nice. Jeg prøver noget. Rampe! Nej, han gør det der. Han kigger op, og så svinger han insta HS. Fy for helvede. Jeg kan nemlig, tror jeg så. Same der, han har stået 2 gange nede i bunden af second og i bunden af rampen. Tillykke til ham. Så står han og moloer med 1.30 igen. Altså, fed vinder. I burde peek midt. Pas på boiler dog. Du skal svinge, Tonja, så kan Vellen lige holde. Han skal nok gå. Han står boiler. Oh my god, hvordan ser vi ham ikke? Ja, det blev ødelagt i første runde af 2 pattebørn og så 2 voksne mennesker. Russia B. Russia B, by the way. Ja, tak. Det kan GG, chat. Du er en failure. Du er en failure. Nej, du er en failure. Nej, du skulle two-faced as fuck. Du kan ikke klare noget selv, jo. Du kan ikke klare noget selv. Nej, jeg klarer ikke. Gå ud og spise nogle fiskefilet med mayonnaise, mand. Du fucking freak, mand. Når jeg skal bevæge sig vel, at vi skal spille ordentligt, og det er det ene og det andet, mand. Når det er en runde, så skal jeg bare lukke røven. Hvad mener du? Hvad mener du? Lille kommentar fra kernemælkspatten. Du kan selv kigge. en kommentar på det. Det er jo ikke på grund af ham, men det er på grund af dig. Du ødelægger gamet hver eneste gang, når du skal komme med den der. Du knækker jo med det samme. Og du vil være en del af elite, eller hvad? Du sidder og knækker med det samme jo. Der er jo ikke noget elite over dig. Det er fuld af amatører. Jeg er da ligeglad med det. Jeg siger til jer, I skal spille ordentligt. Det er dig, der har ødelagt det, ven. Det er dig, der har ødelagt det. Spil ordentligt, mand. Det er en runde, mand. Hvad gjorde du ikke den runde heller? Det gjorde ikke en skid heller, mand. Så luk du røven selv. Det var da for sindssygt med dig. Og så kan den sidde chat sidde krab i hænderne og så du fucking dobbelt. Du står over, hvem det er. Du kan ikke prøve, du kan ikke sidde og rage med. Kampen er fuldstændig ikke tilstand, når der kommer en 15-årig ind. Nu skal du snakke de fucking lille barn, der sidder og spiller. Okay.
Ding, Du kan ding, da ding, overhovedet ding. ikke være i Strats eller hvad, det mand? kan du da ikke. Må du komme med det Du strats, ligger når med vi det bliver samme, jo. tabt, mand? Du vil sidde og snakke in-game også sammen, når du har viewer game herinde. Hallo. Er Clint der stadig, eller hvad? Ja, jeg gider bare ikke sige noget. Altså, der bliver snakket så meget, man kan ikke få et ord indført, jo. Fuck, det var fucking nice warm-up game, det der. Vi er fucking klar til klokken 8, hvor den står på Isea. Ja, tak. Vigtig kamp om pokaler. Og Der er fucking... vi skal have et win. Der er fucking god stemning, og jeg glæder mig fucking meget til, vi vinder. Nej, I får bare watch ind. Jeg skal ikke vinde i dag. Det Fuck kunne det. ikke være bedre, jo. Jeg er ude. User disconnected.